Nu er der altså allerede gået 21 dage, hvor vi har passet lille Otto. Han har haft det godt. Han har simpelthen haft det så dejligt. Men det er i aften, vi skal tage stilling til, hvad der skal ske med Otto. Skal han være koteletter? Eller skal han være, ja, gris? Og vi er uenige. Og lidt i tvivl også, og vakler lidt begge sider, synes jeg, hele tiden, ikke? Jeg kan godt se fornuften. Man kan godt lidt se fornuften, men så kan man også godt se fornuften i, at han er så sød. Jo. Jamen, vi kan i hvert fald ikke tage beslutningen alene. Nej. Du skal hjælpe os. Du skal skrive ind, og så skal du komme med dit argument for eller imod. Hvis du er for, at han skal slagte, skal du bruge hashtagget slagt Otto. Og hvis du ikke er, så skal du bruge hashtagget lad Otto leve. Og så kan du skrive dit nummer i beskeden, så vi kan ringe dig op og høre, hvad du synes. Så skal vi sammen finde ud af, hvad der skal ske. Lige præcis. Det bliver altså lidt spændende, synes jeg. Ja. Det er gået ret hurtigt, synes jeg, med de her 21 dage. Det har da godt nok været hyggeligt at passe om. Ja, han har haft det godt. Skal han på tallerken, eller skal han i stallen? Det vil vise sig. Det er i aften kl. 20. På DR3. Vi ses.